første gang, jeg har prøvet det. Det er rigtig fedt. Der er god stemning og en masse flinke mennesker. Det har været rigtig positivt, at vi har fået rigtig mange junior-roere. Det er ret fyldt. Det er jo hårdt i min alder. Men det er dejligt, for der er dejligt kammeratskab. Og der er jo en mægtig god atmosfære herinde. Så jeg elsker det. Jeg skal til Boston nu her, og der er den ældste 95, så man bliver ikke for gammel.